Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Gold Rush. I dag er vi nok nødt til at få gravet noget guld. Fordi vi skal bruge en masse penge. Det skal vi faktisk hver gang. Vi spiller. Men nu er jeg ikke ret god til at lave penge. Vi kører den her vej. Vi skal have sparet lidt sammen. Nu kørte jeg oven i købet og lige en pind i stedet. Den smider vi der og slukker. Ja, jeg skulle lige se, hvorfor min bremselys ikke lyser, men sådan, så skal vi have det sidste her sat op. Vi skal have en ledning, og vi skal have noget vand, og vi har en gravemaskine, der står heromme og venter. Der hænger nogle kabler der, dem skal vi da lige pille af, de skal da ikke hænge der. Dem smider vi herhen bag i vores Jeg fandt aldrig ud af, hvorfor jeg ikke kunne løfte den her ordentligt. Jeg synes ligesom, der mangler nogle kroge om på den her side. Men det gør der. Dem har jeg ikke fundet endnu. Finder nok aldrig. Ligegyldigt. Nu skal vi have en vandslange. Og en ledning. Og er det ikke en blå ledning vi skal bruge? Jeg tror det er. Den kan sidde der. Så skal vi have en vandslange. Det er sådan en lille grøn en. Dem er der faktisk nogle stykker her. Vi tager den her. Og sætter herhen på. Der. Så har vi en slange der ligger der og flyder over en ledning. Det kan vi lige så godt koble på den her maskine her med det samme. Det var vand på den her side. Og strøm. Vand. Der. Så tror jeg faktisk at vi er så nogenlunde i gang med at have det hele. Og der er 50% brændstof på den. Den starter vi der. Den der, så er det vi skal spurte. Jeg tror måske at jeg starter med i forkert rækkefølge. Men de her pumper her, de er nok så dyre at de godt kan tåle at køre uden vand. Det er ikke ret mange pumper der kan. Men det håber jeg da så sandelig at den her den kan. Og så starter vi den her. Det gør vi heromme. Det slangeværk der, det sidder faktisk ikke ret godt. Kan vi ikke lave om på det? Det kan vi ikke, når der er slanger på. Vi starter. Det var vist den sidste. Jeg tror ikke, der er nogen her. Han var nødt til lige at kigge. Nej, det kan da bare. Kan jeg se dernede? Det ser ud som om, det er grønt. Det er så de der små bobler, der er henover. Jeg kan se, der er grønne. Ja, ja, det betyder, der kommer vand. Så skal vi hen og have hisset vores gravemaskine op, og så skal vi have gravet en hel masse. Det er alle de her huller her jeg lavet, jeg hænger fast i. Så det, jeg var simpelthen ikke ret god til at... Jeg var simpelthen ikke ret god til at flytte den der maskine sidste gang. Så må vi se om jeg lige kan. Det er sådan der er noget i den stil. Drejer vi rundt. Og den der, den er slukket. Det skal jeg lige ud og have. Den skal lige være tændt. Ellers så får jeg en skideball lige om lidt. Så er der en eller anden der fortæller mig at jeg smider jord væk. Hvorfor så? Løb for del. Det gør vi der. Ja. Vi skal faktisk have sparet nogle penge sammen. Så vi kan både ansætte nogle medarbejdere. Vi skal da også se om vi ikke kan på et tidspunkt, vi skal da have noget mere udstyr. Jeg kan ikke blive ved med at køre rundt i den her lille maskine. Jeg håber jeg rammer.
Jeg kan ikke se, hvorfor den skal tage det, når jeg har den der lukket. Ah, flot, de fjols. Jeg smed det hele. Det så lukker jeg den der, så kan jeg ikke forstå, hvorfor den skal åbne. Nå, det er måske bare lige mig, der trykker lidt sidelæns over joystick. Nu klager den over, at jeg mister jord. Sådan der. Hvor meget er der i? Arh, skal vi ikke sige, hvis den er under 30, så prøver vi. Det kunne den ikke, nej. Det vil sige, at den skal være over 30. Kan vi ikke tage lidt herfra? Det er simpelthen blevet for god til det her. Lige herop. Skal vi prøve nu, når den står på 20 så? Det kunne jeg heller ikke. Det kan jeg da ikke forstå. Hvorfor Nå. Ja, der kan man bare se. Nej, nu skal den ikke begynde på det der. Ej, come on. Du må gerne komme noget længere ned. Så, det må være nok. For den her lille gravmaskine, den burde faktisk ikke kunne fylde den helt op. Men det kan den faktisk næsten alligevel. Det kan jo selvfølgelig også være, at det er fordi, at jeg bare er for hurtig. Nå. Ej, det kan simpelthen ikke passe. Men det kan det åbenbart. Ellers så vil den nok ikke skrive det. Nå, så er vi nødt til at vente indtil den er nede på 0. Så har jeg jo ikke travlt med at få taget en skovlefuld og få drejet rundt. Jeg burde måske egentlig også sætte den ude ved siden i stedet for, fordi jeg skal jo faktisk dreje ret meget. Nej, det var ikke lige min plan. Ja, så må vi miste det der en gang imellem. Så. Men det var da dejligt, at jeg fik lige tid til nu tabte jeg en hel masse igen. Fik lige tid til at lave en gold rush i dag. Nej, det var det hele jeg tabte. Flot. Tosk. Og så må vi se, om vi lige kan lave en interessant episode. Det er jo ikke ret interessant, bare at jeg graver og graver. Det kan jo ikke passe, at nu skal jeg også ud af den her infart. Ellers så mister vi i hvert fald også guld. Så skal jeg have den der sluk. Sluk for del. Sådan. Den kan vi smide her. Vi har en ny spand. Jeg synes der er et eller andet galt, fordi den burde ikke blive så hurtigt fuld. Det burde den simpelthen ikke blive. Det gjorde den ikke sidste gang. Men der kommer selvfølgelig opdateringer hele tiden. Der kommer der godt nok også meget ud af der. Det synker heller ikke ret hurtigt faktisk. Jeg ved, hvad det jord, det forsvinder han. Det tror jeg, det forsvinder over i den bunk, der ligger lige over foran os. Det kan vi ikke gøre noget ved. Vi er nødt til at bare grave, når den gerne vil have det. Mhm.
skal selvfølgelig også være, at min skovlfuld ikke er ret store altid. Jeg er jo ikke sikker, at de bliver fyldt hver gang. Det kan jo godt være, at de har lavet en opdatering for, at det er måske, så man nok kan køre med, eller så det ikke er så nemt at køre med den store gravmaskine. For den vil jo bare fylde den der lige med sammen. Fik jeg ikke sat en spand under? Hvorfor kommer der ingenting i? Nå. Det forstår jeg ikke. Der står der 0%. Det gør der da. Det kan være det kommer. Hvis det ikke gør det, så forstår jeg det ikke mere. Ej, der er et eller andet galt. Nu ved jeg det. Tror jeg ved det. Det er fordi den spand den nok ikke har været tom. Sætter vi den altså lige herover, for den spand den duer simpelthen ikke. Jeg ved ikke hvad der er i den her. Mudder. Jeg tror det er mudder. Ja. Sådan. Så skal jeg lige... Nu er spanden også hvid derovre. Hvis jeg skulle klippe alt det ud, hver gang jeg laver det et eller andet... fejl, lort i det. Så blev min episode ikke ret lang faktisk. For jeg synes, det er faktisk mest, jeg render rundt for at rette min egen fejl. Haha, nå, pyt med det. Se. Så må vi jo holde her lidt. Nej, den smider det hele med det samme. Det er godt. Man kan ikke bare slippe en lille bit smule. Det troede jeg altså kunne. Bare lige se om jeg ikke lige kunne bare fire en lille smule ud af den. Det kunne jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke... kom herud. Det var da mærkeligt, var det ikke det? Åh, sådan der. Så kan vi prøve at kigge lidt herude fra. Ikke så realistisk. Så skal man trykke, at man vil gerne køre i maskinen. Så skal man trykke digging. Og så graver den ingenting. Vi kigger herinde fra. Come on, come on! Hvad hvis vi åbner den der, bare en lille bitte smule? Så. Tiden går med det. Jeg skulle helst gerne lige have fyldt nogle spanden faktisk, så vi kan så vi bedre kan rende hen og vask.
Det er længe siden. Det gjorde vi jo ikke i sidste afsnit. Der flyttede vi jo bare og lavede en lille smule ged i det. Så har jeg faktisk hørt rygter om, at længere over til højre for mig, der er det mere guld end der her, hvor vi står over. Så det kunne godt være, at vi på et tidspunkt skulle flytte vores vaskeanlæg der. Fordi det er ikke lige så nemt at få råd til det store vaskeanlæg faktisk. Den koster nogen kroner. Og så pludselig, så skal man have en gummiged. Jeg ved snart ikke alt, hvad der er nemmere. Så det er ikke noget, man bare sådan lige gør. Og jeg synes, at snyde penge ind, det vil jeg faktisk heller ikke. Jeg kan se, at den spand, og den skal faktisk snart skiftes. Det kan vi ikke godt gøre nu. Når den er tom nok, kan vi pille den spand ud, mens at, det kan vi godt. Den skal herover. Guld. Nu skal jeg være sikker på, at min spand den er tom. Og jeg skal bruge to spande. Derover til. Den her, den tror jeg egentlig bare, at vi den prøver vi at tømme heroppe i. Det kunne vi faktisk godt. Det var da den ene. Så kan vi lige sætte den anden under os. Og så kan vi lige hente den der. Og den kan vi smide der. Så er vi klar igen. Se igennem her. Arh, den skovfuld her, der var vist ikke helt fuld. Jo, det var den faktisk. Ah, pis. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at prøve at komme helt ned til bunden. Få alt jord gravet op i det hul her. Nu er jeg nødt til at holde og vente igen. Jeg er simpelthen blevet for hurtig. Jeg troede ikke, det kunne lade sig gøre. Nej. Jeg skal begynde på den der. Godt, mit joystick er faktisk ikke helt så godt. Det er også en gammel gravemaskine. Så jeg giver den skyld. Så det er fint at have en gummiged i stedet for, og så køre ned i det hul der og samle det op. Så lave en ramp selvfølgelig, så jeg ikke kører ned i hullet. Det ville være dumt. Men simpelthen lave sådan en rampe ned. Jamen jeg tror, der kan nok være cirka det samme i skovlen. Det kan simpelthen ikke passe, for der var faktisk tomt derovre. Så kan jeg ikke skrive, at vi mister guld. Så må jeg have for mig i skoven. Det tror jeg da ikke, jeg har haft. Så venter vi lidt igen. Og det er faktisk allerede dag 10 i spillet. Det er faktisk gået stærkt. Ja, den er ikke allerede fuld. Jeg tror, det må være en update, det måske lige skal jeg kigge lidt ekstra på. I sidste gang, der kunne jeg jo nærmest følge lige, når man var 30% tilbage.
Den åbner bare selv. Nå. Nu er der 0. Og jeg har ikke en fuld skovlfuld, så er jeg spændt på, hvad den skriver. Den skriver selvfølgelig ingenting. Men vi har da også $4,000. Det er da faktisk ret godt, synes jeg. At der stod den på 0, og så skrev den, at den allerede. Det tror jeg var en lille skovlefuld, det der. Det er der nødt til at være, når jeg skal holde og vente. Det jeg kan også se, at min spand er 100% for delen, når der. Nej, det går da helt galt. Stop for delen. Har vi lige en spand med? Jeg troede faktisk ikke, jeg havde glemt, at vi havde den spand her. Nå, hvor stor er vores hul? Nej, jeg kan grave meget mere op her. Meget mere. Nå, det må jeg jo så gøre. Ja. Ja, nu har jeg jo set, nu ser jeg jo serien Gold Rush, og de løber faktisk også sådan rundt, fordi de er til klemmer i rundt. Ej, det er nu mest, når deres, når deres system, det bryder ned eller stopper. Så fræser de noget rundt. Det var en lille skovlefuld, det gider jeg simpelthen ikke. Skal jeg have noget med? Det er ikke pas, at der kan være mere i den, end der kan i min skov, end der kan være over i anlægget derovre. Der. Må jeg holde og vente. Men sidst spandfuld, så skal vi hen og have det vasket. Og se om det giver nogle penge. Det tager noget tid med det holden og vente her, der. Så nu er jeg spændt på, om jeg har en hel skib. Se. Den er allerede fuld. Jeg mister jord. Det gør jeg faktisk ikke. Det kunne være rart bare at kunne dreje rundt og fylde i. Og dreje rundt og fylde i. Det vil gå noget stærkere faktisk. Så var spanden faktisk halvfuld. Med ikke med guld, men med pay dirt. Hedder det faktisk. Betalingsjord kan man faktisk godt oversætte det direkte til, det lyder bare åndssvagt. Så tror jeg måske, vi skal, hvis vi får penge til det, så kan man faktisk få sådan en vogn, hvor alt det, der ryger i vores
Når vi smider det i den gule der, for lige at sortere guld, holde det jord fra, og så det er malm. Så kan man faktisk få en trailer, som man kan fylde malm i. Og det giver vist omkring $1000 per spandfuld. Så det var da også penge vi kunne tjene på en nem måde. Nu så jeg ikke hvor meget der var i den skovlen her. Men nu var det ikke længe. Det kan godt være vi køber sådan en trailer. Selvom det tager lidt tid inden de spandfulde er fyldt med malm. Jeg tror det er malm det hedder. Jeg tror det her det er sidste skovlfuld. Det er det, og den får vi slet ikke brug for. Nu kan vi slukke og hoppe ud. Ja, det passer. Så skal vi over have det her smidt i her. Den kan vi lige smide der, så skal vi lige om og have den her start. Der var noget i, ser ud til. Nå ja, det var det der jord, jeg hældte i. Det var bare magnetite, der var i. Ej. Hvad er der nu galt? Der går et eller andet galt. Hvad er der i den der? Der er et eller andet der ikke er som det skal være. Fordi den her spandfuld her, den gik den nærmest bare til spil. Nu prøver vi bare kun at have en spand med jord med til guld. Det er jo ikke pas, der ikke er noget som helst guld i de her spanden her. De bliver heller ikke fyldt op. Gør de det? Nej. Ah, flot. Hvorfor starter den ikke? Er det fordi jeg har glemt? Ej. Det er jo hvad der kan ske. Så giver det jo ikke mig et guld. Det var ikke den, jeg skulle have fat i. Det var den kanden der. Nå. Den kan bare se. Væk med den. Så den der. Og der går I hjælp mig ikke med at brændstof på herovre. Ej, det kunne den da godt lige have fortalt os nu, når vi er nybegyndere. Tak. For det. Nå, hvad har vi? Vi har to tomme spande, og vi har en tom spand, og vi har kun den ene her. Der er allerede en her, der er fuld. Nej. Det går simpelthen bare rigtig, rigtig, rigtig godt. Ja, ja, det er fint. Nå, man lærer noget nyt hver dag. Så skal vi prøve at se, hvad det her det er. Nu er den færdig.
det var sådan set alt, hvad vi lige havde. Fordi jeg hældte det meste af ved siden af. Det var simpelthen idiotisk. Hvordan der? Kan vi også godt slukke. Så har vi den der. Vi sætter derop. Og så har vi den der. Skal vi opbruge. Jeg kan huske, om vi også skal bruge en tom spand. Det skal vi nok ikke. Vi kan lige tage en med. Sådan. Den der kan vi sådan set også lige sluk. Nå, men så ved vi jo det, vi skal bare hele tiden fylde op. Kom så. Det er kun to spande. Det må den nok kunne klare. Der. Vi har masser af tomme spande herovre. Det var faktisk slet ikke nødvendigt at køre rundt med. Nå, hvad gør vi her? Her skal vi lige have tændt på det vand her. Nå, den blev bare ved med at fylde, ja. Det var nok tom af sig selv. Det gør den. Nå, kan vi ikke, vi så skal blive ved? Så der kan en spand stå her handen under, vel? Nej, skal vi ikke. Vi starter fra en kant af. Vi ser om vi kan lave nogle penge. Det kan vi ikke, før vi tænder foran. Hvad har jeg glemt? Der er jo ingen strøm. Den var der. Ja, man burde jo nok spille det her nogle gange om ugen, for ikke at glemme det hele. Åh, det giver da lidt guld. Det var da altid noget. Så er vi nødt til lige at vente, indtil den er færdig. Ej, hvor selv det guld, vi har mistet. Ved at jeg har hældt det hele pisse og guld. Noget der grov, som den står der og ryster. Det skal han gøre. Ej, det er jeg simpelthen ked af. Nå, men vi lærte noget i dag. Vi lærte, at jeg faktisk ind imellem er en torsk. 2,2. Vi kunne faktisk have 4 ounce. Vi kunne have haft masser af det. Vi er nødt til at køre hen og lave nogle penge. Så må vi se, hvad vi kan nå. Kunne den da ikke have løbet tør for strøm? Inden jeg begyndte at sortere det i stedet for, for jeg ville hellere have mistet nogle skovlfulder fra gravmaskinen, end jeg ville have mistet de der lækre spande, som vi havde fået sorteret guld i. Og så skal vi ned og tænde igen.
Den løber snart tør. Og det gør den der faktisk også. Nej, ved du hvad? Jeg tror egentlig bare, at vi gør klar. Til at vi kan køre en ordentlig omgang. I stedet for det pjat, hvor det skal løbe tør hele tiden. Så. Så kan vi lige kigge på den sidste herovre. Den er også snart tør. Ja, hvis det er dieselolie, så sker det faktisk ikke noget og noget ved at ved at fylde på. Mens den kører. Nu er der ikke noget af det her, der kører i hvert fald. Og heller ikke den her. Og heller ikke den. Men vi kunne jo faktisk... det er jo et eller andet med, at man kan ansætte nogle medarbejdere. Og det koster vist nogle penge til at starte med. Det må vi egentlig have fundet ud af, hvad det er. Det er over i vores telt, det foregår, så der kører vi lige over. Og den røde slange der, den har vi jo prøvet af. Den kan jo sagtens tåle, vi kører på den. Så. Skal vi se, om vi kan finde ud af at bruge den her. Workers locked, unlocked for 3000. Det gør vi. Så på et tidspunkt, så kommer der et eller andet med ham der, han vil gerne arbejde for os. Lige alt det her med time og alt det der, det ved jeg faktisk ikke lige hvad det betyder. Vi kan da prøve lige at høre ham. Hvad kan vi så? Nå, det er hernede. Old Arnold. Og han kan... Vi prøver at sætte ham til at arbejde med den der. Så skulle der egentlig gerne komme en chat penge ind. Hele tiden, tror jeg. Det ser det ikke ud til. Hvad har jeg gjort forkert? Han er jo et eller andet forkert. Workers. Ham der... Old Arnold, det er her, hvor vi er. Hogpan, pump. Hvad skal vi sige? No pump. Det kan vi ikke. $150.81 om dagen. Vi assigner ham til den der. 22.34 har vi, så kan vi, det kan vi lige prøve at se, om den stiger. Det skal vi have fundet ud af. Hvorfor kunne han ikke komme til at køre vores gravmaskine? Nå. Vi kan da køre ind. Jo jo, han graver lidt guld, det gør han. Kører vi ind i byen, gør vi. Og se om de har fået tilføjet noget spændende. Så nu står han lige og graver lidt for os hele tiden. Og han må gerne grave mere op end han koster i løn faktisk. Det vil jeg jo faktisk sætte stor pris på. Vi skal have sådan en trailer til det der malm. Til det spildjord. Fordi det kan man nemt lige læse i den her rest her i højre hånd. Og så få nogle penge ud af det. Fordi ellers så kommer det til at gå langsomt det her. Nu har vi også travlene.
Så nu må man gerne blive færdig med at load. Come on. Tak. Men jeg kan faktisk se nu, at spillet er faktisk nede på kun og vil have 12 GB RAM i computeren. Den har faktisk været op på 16. Nu vil kun have 12. Så hvis nu venter en måned mere, så kan det være, at jeg har nok af de 8, jeg har. Selv hvad skal jeg ud og have fået en 8 mere? Det skal være lidt i overskud. Oha. Her skal vi lige en anden runde. De har en dumper, og de to gravmaskiner der, hvis det godt, de havde en bulldozer, hvad koster den? Den koster 54.000, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge. Den kunne jeg godt tænke mig, 97.000, det er faktisk ret meget. Og hvad må det derinde der? Kan man ikke sætte sig ned? Det er en eller anden stor motor. Det er da også en eller anden form for separeringsmaskine. Ligesom den der. Så står der en her også. Det er nok også noget i den stil. Det der, det ved jeg ikke gøre. Nå, der var ikke noget spændende. Der var ikke noget... Ej, nu skal jeg til at låne igen. Det gik sådan lidt godt. Der var ikke noget spændende. Ikke noget, vi har penge til. Og den der bulldozer, der er med, er faktisk ikke lige helt, man skal bruge sådan. Anden at skubbe jord frem og tilbage. Det synes jeg ikke rigtig, vi har brug for. Jeg synes, det ville være smartere at have en dumper. Og så fylde den med gravmaskinen og køre hen og læse det direkte af. Det er den der maskine der, den koster 5.000. Åh, den får vi hurtigt råd til. Første gang den er fuld, så får vi 10. Den skal vi have fat i. De andre trailer behøver vi ikke lige nu. Er der kommet noget mere spændende? Det er der ikke. Nej. Det er der ikke. Så glider vi lige hele vejen over. Vi kører hen med vores guld. Men det giver nok ikke lige 5.000. Selvom det kunne da være dejligt. Så smed. For at komme op af middagssøvn. Kom ud og få smeltet noget guld. Vi smelter alt hvad vi har. Ja. Den smider vi der. Så skal vi have noget solgt. Nå, men det ser det ud til vores lille butik, den løber rundt. Og vi skal bare sørge for at have nogle penge hele tiden faktisk til de medarbejdere. Eller den medarbejder. Fordi hvis han ikke får hans løn kl. 12 hver aften, så skrider han. Og gider han, det er nemlig ikke det pjat. Vi skal sælge guldbar, og det er den der vi skal sælge, og det er sådan, yes, så har vi 3400. Ah, skal vi ikke lige tage at lukke den der? Skal vi også lige tage at køre den vej her? Vi må kunne komme hjem her. Det burde vi. Det har været en kæmpe stor guldgraveområde engang med alle de huse faktisk. Men det er jo blevet forladt, på grund af den der sådan voldsom storm, der var engang. Så er det kun de få seje, der tør at blive. Og det var lige også. Ej, det tog faktisk ikke. Vi fik faktisk først at vide bagefter, at det område nok ikke var helt så sikker. Så er det egentlig kun lige dem, der arbejder med det her sådan smalt, der åbenbart er for arbejde. Men jeg ved ikke lige, hvad de laver, fordi vi har ikke givet dem noget endnu. Men sådan en... Magnetite trailer skal vi hen og købe næste gang, tror jeg. Hvis jeg ikke hælder alt vores guldholdige jord lige igennem en maskine, uden at få det sorteret.
Hvad står der der? Den har aldrig stået der før, har den det? Det er bare mig. Ej, det tror jeg ikke, den har. Ellers så er det bare mig, der har overset den. Det kan jeg nu også sagt. Så er vi ved at være her igen. Så kan jeg gå ind og drikke efter med kaffe. Og med det vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.